Teksten er skrevet af Søren Kjærsberg, som er en litteraturredaktør på Berlingske. Teksten blev udgivet den 27. april 2013. Han skriver blandt andet, at han ikke mener, at det gavner elever at læse bøger som fra Pizza til Pilo. Men han synes tværtimod, at det skal være op til den enkelte, om man vil læse den. Nej, han skriver også, at jeg tror ikke, at det nytter noget at proppe gamle bøger ind i moderne mennesker. Teksten Rustne Afgrøder blev udgivet i Weekendavisen den 3. maj 2013. Her skriver Søren Ståhl om, at Søren Kjærsberg havde udgivet en tekst, der handlede om, at man ikke behøver at proppe gamle bøger ind i nye mennesker. Hvor at efterfølgende har der været diskussion i Radio 24/7 mellem Klaas Serup og Søren Kjærsberg, hvor Klaas Serup mener, at det er vigtigt, at man lærer de gamle klassikere, og Søren mener, at det ikke gør nytte. Det er ikke nødvendigt. Man kan lære det sammen med nyere bøger. I teksten her skriver Søren Ståhl også, at han mener selv, at det ikke er nødvendigt for folk at læse dem. Det virker sig lidt som om, han synes, det er en god idé, at man læser dem under sin uddannelse, men man behøver ikke at være tvunget til at læse dem i større mængder. Teksten Virkelig frisk og flot er udgivet i Weekendavisen den 17. maj 2013 og skrevet af Knud Wenzel, som er litterat. Han skriver om hans meninger i forhold til de to tidligere tekster, som er skrevet af Søren Kjærsberg og kommenteret af Søren Ståhl Batslev. Han mener, at de klassiske litteraturværker skal bevares, men læses ikke i stort nok omfang af befolkningen. Jeg synes, det er synd, at folk vælger nye værker og vælger gamle fra i stedet. Men han mener dog ikke, at man skal kværke de her værker på læsere. De skal derimod præsenteres for værkerne i skoler og uddannelser, som de ikke rigtig gør. I de tre tekster får vi at vide, at de tre skribenter i og for sig er meget enige med hinanden. Dog har de nogle afvejelser. Særligt Knud Wenzel, som mener som de andre, at det skal være et tilbud til folk, at de kan læse de her tekster. Det skal ikke være en tvang, at du som menneske skal læse den her tekst. Han mener, at det skal være et tilbud, men det er også synd, hvis man ikke læser dem, ikke bevarer de her tekster, fordi de er blevet klassikere af en årsag. Vi er i og for sig meget enige i de ting, de siger i de her tre tekster, fordi det er jo ikke fair over for et menneske, at du tvinger dem til noget. Når vi lever i et demokratisk samfund, så skal du have lov at træffe din egen valg, leve på din egen vis. Og hvis det går ud over en klassiker, du hellere vil læse en nymoderne bog, så må det være et forhåndsindtryk, du får den nymoderne bog, der er mere pragende end for klassikeren, så du har hellere lyst til at læse den. Eller hvis du slet ikke læser, ikke har aldrig nogensinde har læst en bog i dit liv, det skal du ikke ses som ugidelig eller et eller andet for, du skal respekteres for, at du hellere vil noget andet, end at læse de her klassikere eller moderne bøger eller noget som helst. Respektere for dine valg. Et menneske, du kan godt selv finde ud af at vælge. Men jo, det er vigtigt, at vi husker de her klassikere. Ja, det er vigtigt, at vi husker de her klassikerne, da en klassiker har en gang, en del af vores gamle bøger og historier, der står noget, der er en del af vores historie, så de skal bevares som mere en del af historien, end som en del af noget, vi skal igennem eller skal læse. De skal bevares som en historisk ting, ligesom bevare gamle bygninger, eller ligesom bevare gamle ting fra historien før i tiden.
der synes jeg også, og synes vi også, at man skal bevare det for klassikerne, da de er en del af vores historie skriftligt, men samtidig skal man ikke tvinge folk til at læse den ene klassiker efter den anden, på grund af at de har vores voldshed. Og da vi lever i et demokratisk samfund, skal man have lov til at bestemme, hvad man har lyst.